Jeg har mistet altså nogle penge på det. Jeg havde 500, nu havde jeg kun 65. Så det kan være, at jeg slet ikke skal have nogle penge på mig, mens inden jeg ikke skal have nogle taxa. Vist heavy armor på. Og det så jeg ikke, hvad jeg klikkede her. Nej, lad nu være. Nej. Jamen, det virker ikke. Yes, jeg gider ikke gå tur med en maskingevær. Jeg tror jeg lige piller den væk igen her. Chichu. Nej, det gør jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem der er. Jeg har ikke skrevet noget i chatten. Ja, det er den vandkanal. Det ved jeg godt. Så nedkørslen til nej, det er ikke til motorvejen så. Det er op til villakvarteret heroppe. Men her har jeg aldrig gået på den gade der. Jeg har aldrig gået det nogensinde. Så. Og jeg tror, at der er rigtig mange spillere. De har ikke været inde og kigge i haverne og alt muligt mærkeligt. Det er nedkørsel til motorvej. Op til Sandy Shores. Downtown. Men det passer meget fint, så er der bliver mørkt, så kan jeg se gaden i med lys i vinduer og butikker og sådan lidt. Det her, jeg plejer at køre til højre, når jeg skal op til den der forlystelsesgade Winewood. Så det er altså super nemt at komme til mit CEO-kontor. Det er altså bare lige ud af den her hele vejen.
grønt. Ja, beklager mig, det er nok ikke så spændende at kigge på, men jeg gider simpelthen ikke at lave noget. Klokken er 20.11. Jeg skulle lige til. Ved du, jeg tror faktisk lige, at jeg vil tage mig et glas cola, og jeg vil lige kigge på mit upload til YouTube. Del 180 er faktisk uploadet. Hey, Millie Mill, you still keeping it real? That's right, baby girl. I'm trapped inside the white lines and I feel so fine. Mit upload kører også meget hurtigere end normalt. Det tager kun 20 minutter og... Upload kører meget hurtigt, og det klager jeg selvfølgelig ikke over. Tager det med 45 minutter at uploade, nu tager det under 20 minutter, så det er altså derfor, jeg har uploadet vildt mange filer i dag her. Yes, jeg bliver nødt til lige at bruge et par minutter på det her, fordi jeg har bare helt gået helt kage i alt mit guitar. Og jeg skal også vælge thumbnails, fordi når det crasher eller noget, så kan jeg ikke vælge mine thumbnails igen. Yes, del 180. Del 180 online. Så kan jeg bedre forstå, så mange filer bliver uploadet nu. Det er fordi mit upload kører sygt hurtigt nu. Del 183. Min upload kører 3 gange hurtigere end normalt, så det er derfor 83.
Yes, jeg lægger lige en mere på, så gider jeg 185. Jeg har på. Jeg skal have et glas cola. Jeg skal fortsætte plager, og det er det, jeg er lidt kedelig. Jeg gør det så hurtigt, jeg kan. Der sker en masse her, men jeg er så optaget. Jeg gør det så hurtigt, jeg kan. Sådan, så kan jeg altså bedre forstå, at der er så meget, der bliver uploadet. Det er også fint nok. Del 181, jeg skal lige hurtigt toilettet og kone. Yes, jeg har stadig. Åh, det er dejligt med noget cola. Det har jeg trængt til flere timer. Lad os nu komme videre. Men jeg tror simpelthen, at jeg er blevet skudt eller sådan noget lignende. Så mine penge. Jeg havde 65 på mig, tror jeg. Nå, nu er jeg 2.000 på mig. Det er for god at lade putte det hele i banken. Det er simpelthen fordi, jeg opførte mig så godt. Jeg står vist samme sted. Jeg står bare i lyskrydset. Nej, det var den vej, jeg er på vej. Jeg er blevet skudt, så jeg rykket herud, eller jeg ved ikke, hvad der skete. Det kan jeg se, når jeg ser videoen i gang. Jeg kom hernede fra, og jeg stod her, og nu står jeg ude i krydset.
Det kan være nogen, der kørte ind i mig, og jeg er røget ud i krydset. Jeg tror ikke, jeg døde. Men lad os nu fortsætte min spændende gåtur. Jeg ved ikke, hvad den der vej hedder. Men det er altså en lang vej. Det går helt hernede fra. Helt vejen rundt. Det er mit CO-kontor til venstre. Det var godt med lidt cola. Hold op, det så jeg ikke engang vildkamera. Beklager meget. Yes, det er Monko TV. Og beklager meget. Ja, jeg er gået, det jeg laver nu, jeg går fra min garage her, så jeg er gået herned til krydset, hvor jeg plejer at stille bilen. Så er jeg gået til højre her, hen over motorvejen. Og jeg har simpelthen tænkt mig at vade op af hele vejen her. Til mit CO-kontor. Yes. Jeg så ikke lige mit kamera på rykke. Der står Metor Street. Der står alt muligt på de skilte her. Men at der var en masse butikker her på den højre side her. Nå, der kan man simpelthen komme ind her også. Det er sådan en baggård. Og trappe op. Color TV. Hvad står der? Nogle af butikkerne, de har sådan rigtig glas. Det er ikke bare Texas. Nogle af dem har meget få. Den her har. Se, den har rigtig, rigtig glas. Man kan bare ikke smadre det. Og der har vi 9.000 kroners Galivante baller. Det var det så nok bare ikke. Nej, det var det ikke. Galleri, Ruviore Gallery. Det har også sådan en rigtig tag 3D. Det er ikke bare Texas. Så, men man kan ikke gå derind, så. Jeg begynder ikke at gå ind af alle baggården, fordi så vil det altså bare tage flere timer det her. Det gør jeg ikke.
Det her har også et rigtigt glas i. Det giver en anden effekt, når der er rigtig glas i, og ikke bare Texas. Det her er vist bare Texas. Så er der allerede ved at blive lyst. Jamen, det har jeg set før. Ham foran her med kaffen har jeg set før. Kæmpe bygning her. Chupa Hop. Rua Hoop. Der er sådan lidt 3D-effekt her. Det giver så lidt ekstra, når det ikke bare sådan er teksturfacade. Så de kan jo sagtens forbedre byen her. What's up with you? Vil der rock?